Til Fallas, år 113. I begyndelsen af det andet århundrede bestod Hvidstjernens råd af 13 magikere, der alle blev betragtet blandt Valhels bedste. Fra deres hovedsæde i flodenes bjerg udløb tre floder, Fuma mod nord og Vidar og Fos mod syd. Længere mod nord lå et frugtbart område langs Fumas bredder, hvor mange stammer havde slået sig ned. De kaldte egnen for Telas, der betød stammeland på deres sprog, fordi det var så velegnet til bosættelse. Men i år 113 styrtede en meteor ned fra himlen og ramte det frugtbare land. Nedstyrtningen lagde store markområder og forårsagede en voldsom støvsky, men til at begynde med kostede det ikke menneskeliv. Men efterhånden som støvskyen lagde sig, voksede en sort og kroget skov op, hvor meteoren var landet, og ud mellem skovens stammer krøb et uhyr frem, som hærgede de omkringliggende landsbyer med rasende fart. I løbet af 7 dage havde den dræbt indbyggerne fra 103 landsbyer og slæbt deres lig ind i skoven. Det ukendte uhyre var ubesejrligt for de lokale stammer, og snart flygtede de sidste overlevende bort og slog sig ned andre steder. Men selvom der ikke længere var beboede byer omkring den nye skov, besluttede Hvidstjernens råd at tage kampen op mod uhyret. Det viste sig at være en umulig opgave. End ikke i samlet flok kunne magikerne besejre uhyret, og derfor valgte de det næstbedste. De lagde en mægtig formular rundt om skoven, der forhindrede uhyret i at komme ud af den, og på den måde kunne de holde den fanget, så den ikke længere kunne forvolde skade. Men formularen skulle hele tiden holdes ved lige, og de måtte sikre, at ingen gik ind i skoven og på den måde gav næring til uhyret. Derfor udnævnte de Govanion, der var medlem af Hvidstjernens Råd, til at vedligeholde magien og vogte skoven mod indtrængende. Man kaldte skoven Til Fallas, der på vemlandsk betød den, som sluger byer, og således blev Govanion den første vogter af Til Fallas.